Er du en af dem, der har en vandpipe derhjemme? Kigger på den en gang imellem og tænker, nej, hvor er det ærgerligt, at jeg ikke kan bruge den mere. Nej, hvor var det hyggeligt. Og vi sad sammen med alle vennerne omkring den her vandpipe og bare vandpibede derudad. Nej, hvor er det brændt ærgerligt, at man ikke kan bruge sin vandpipe mere. Ved du hvad? Det kan man faktisk godt. I dag der skal vi snakke en lille smule om Proteus fra Aspire. Pæn goddag og velkommen til damphuen.dk. Vi skal som sagt i dag snakke om den her Proteus fra Aspire. Proteus fra Aspire, som er sådan et vandpipe-modul, skal vi kalde den det. Et vandpipe-modul til selvfølgelig en vandpipe. Det er for at erstatte den øverste skål, man plejer at have sin tobak i, hvor man plejer at, man nuller sit tobak ned i den her skål, så tager man noget sølvpapir, prikker huller i, og så et stykke kul ovenpå for at få den her forbrænding af tobakken. Det er sådan, man typisk bruger en vandpipe. Hvis man så damper i stedet for, så tænker man, at det er måske ikke så smart at blive ved med at ryge den her vandpipe. Formålet ved at dampe er jo netop, at man ikke ryger, og en traditionel vandpipe ryger man jo faktisk på. Aspire har så imidlertid fundet et potentiale i e-vandpipe-konceptet, skal vi kalde den det, og derfor har de fremstillet den her Proteus e-Hookah, som den hedder. Hookah, det er sådan en, det lyder virkelig underligt at sige for det første, Hookah, det betyder vandpipe på et eller andet sprog, som jeg ikke lige helt har styr på, må jeg indrømme. Men i hvert fald, det er en vandpipe, og e-Hookah betyder så e-vandpipe angiveligt. For lige at slå en ting helt klippefast, man får ikke selve vandpipen med, sådan en skal man have i forvejen, eller sådan en skal man ud og anskaffe sig. Selve Proteusen, det er det øverste stykke heroppe, altså selve modulet heroppe. Vi snakker mere om den lige om et øjeblik nede på bordet. Man kan så sige, vandpipen bestemmer mig selv. Jeg er glad for farven grøn, så jeg har været så heldig at få i fødselsdagsgave faktisk, og tak for gaven i øvrigt igen. Jeg har været så heldig at få en med grøn tank og med grøn slange, ja. Og som man nok kan huske det fra vandpibetiden, så er det sådan en, man sidder og suger lidt tid i. Det er ikke sådan en, man tager ikke bare lige som en cigaret og så bare. Der kommer noget, men det er ikke det, der sådan er meningen med en vandpipe. Meningen er, at man skal kunne nyde den her bloppende lyd, fordi der er jo som sagt vand i en vandpipe, ellers giver det ikke ret meget mening at kalde det for en vandpipe. Det er meningen, at man sætter den i mundvigen, og så suger man i lang tid, ovenikøbet længere tid, end vi er vant til som soprumstamper, eller cloud chaser, eller hvad vi skal kalde os. Man sidder med den lidt længere tid, og det er en del af nydelsen, at få lov til at sidde og bloppe derudad. Jeg er nu ikke sikker på, at man kan høre det, men lige så snart man suger, så kan man høre, at tanken her, hvor brænderen sidder i, den aktiverer rimelig hurtigt faktisk. Den er sådan rimelig nem at aktivere. Det er bare sådan lige. Bare suge den en lille smule, så kan jeg høre den aktivere derop. Og det er sådan en ret lækker lyd. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det mere nøjagtigt end det, men det er en lækker lyd, sådan en bloppende, og så den her brænder heroppe, som aktiverer, som vi typisk kender det, som sådan en klapperslange lyd. Men inden jeg snakker meget mere og går alt for meget i dybden heroppe, så lad os lige hoppe ned på bordet en gang og få det overstået. Skal vi ikke lige gøre det? Velkommen ned på bordet. Vi skal som sagt snakke om den her Proteus e-Hookah e-vandpipe, eller hvad vi skal kalde den. Det her vandpipe-modul fra Aspire. Det første man gør, det er at fjerne det her pap sleeve. Det kan vi ikke bruge til så meget. Der er nogle oplysninger og sådan noget, hvad der blandt andet indgår i kassen og så videre, noget batterier og selvfølgelig selve Proteusen, eller hvad vi skal kalde den, et USB-kabel. Står der noget småtekst, og så er der den klassiske fra Aspire hernede med sådan noget, hvor man kan lige krasse her nederst, og så kan man lige finde ud af, om hey, det er den ægte vare, jeg har fået inde på deres hjemmeside. Men det her, det er jo selvfølgelig der, hvor det først bliver sådan rigtig interessant. Det er her, selve den her Proteus ligger i. Åbner vi kassen, kan vi se, at hernede ligger vores Proteus. En ordentlig pomfrit, den starter lige med at stille her. Ellers i kassen er der noget brugermanual, og sådan et warranty card, og brugermanualen, den ligger lige der. Så har vi et USB-kabel, som vi bruger til at lade vores Proteus op med. Kommer vi nærmere ind på lige om lidt. Og 2 Aspire batterier. Og de her 2 batterier, det er 2500 mAh og 40 amperes batterier. Jeg pakker lige æsken sammen, som I kan se. Der er ikke noget andet nede i. Der er sådan en masse udskåret fint skum her, men ellers så er den tom. Som I kan se, står der Proteus, og så står der e-Hookah hernede i bunden. Der er det selve, indgangen, udgangen til selve den her vandpipe stus, som vi kommer nærmere ind på. 2 batteri covers lige her, det er sådan nogle, man skruer ud. Det er en fordel med at have en mønt. Det har jeg selvfølgelig ikke lige, fordi jeg er fjols. Så jeg skal lige nosse lidt her med mine fingre. Den skal nok komme af på et tidspunkt. Sådan der. Og nummer 2.
Og så kom nummer 2A. Batterierne skal med plus først, det vil sige plus, som selvfølgelig er indikeret lige der, skal først ned i batterirummet, hullet, eller hvad skal vi sige, og det er det samme i begge to. Så plus ned først i begge to, og så er det, vi skruer de her battericovers på igen. Sådan der. Så har vi fået batterierne helt i, og så er der ikke så meget sådan set ellers at kigge på hernede. Lad os prøve at kigge ovenpå en gang, hvor den straks bliver en lille smule mere spændende. Det heroppe, det er selvfølgelig selve tanken, og ned i tanken er der, vores brænder sidder også. Vi skruer den lige af en gang, og så kan vi lige prøve at kigge ned i den her Proteus. Som vi kan se, er der bare sådan et stort beefy gevind dernede. Det er hernede, den får plusforbindelse og så videre. Der er et hul, og man kan ikke ane det overhovedet, kan man det. Der er hul hele vejen igennem der, fordi det er selvfølgelig meningen, at den skal trække luft fra tanken her op fra, og hele vejen ned igennem, og ud igennem, hvad kan man sige, studsen der, og ned igennem vandpipen, ned i vandet, og ud igennem slangen, som vi så selvfølgelig inhalerer og så videre. De fleste ved godt, hvordan en vandpipe den fungerer, men den her, den får simpelthen sin luft oppefra. Det er sådan meget atypisk, det er slet ikke noget, vi er vant til. Men som sagt, der er hul hele vejen igennem der. Hvis vi kigger på tanken, ser den sådan her ud. En rigtig sjov form, altså som i virkelig et kæmpe stort beefy gevind hernede. Og som I kan se, lige så vel er der også et hul hele vejen igennem der. Jeg ved ikke, om man lige kan ane, at der er hul hele vejen igennem. Og det er et ret stort hul, som selvfølgelig er en fordel, fordi vi skal jo ligesom kunne trække noget luft igennem. Det nytter ikke noget, at det er sådan et lille bitte hul, og så er vi i vandpipen suger helt vildt, og så er vi får dannet så stort et vakuum, at vi bare suger væske igennem brænderen, i stedet for at vi suger luft igennem. Det duer ikke rigtigt. Så tager vi selv brænderen ud. Den ser sådan her ud. Ordentligt store beefy lufthuller der. Jeg har selv brugt en 90% VG med 10% aroma, og det fungerer fuldstændig flawless. Jeg har ikke haft et eneste dry hit, og spørgsmålet er, om det overhovedet kan lade sig gøre at få et på en vandpipe, som sådan rigtig smager af dry hit. Det er faktisk et godt spørgsmål. Men med 90% VG har jeg ingen problemer haft overhovedet, som I slet ikke. Vi kan prøve at kigge ned i den en gang. Jeg ved godt, det er svært, men altså, der er ret åbent hele vejen ned igennem. Det er sådan en vertikal coil, som ligger ude langs siden. Og det betyder faktisk, at der ikke er særlig meget vat på indersiden her. Der er bare lige sådan et lag af vat hele vejen rundt, og det gør, at den kan suge direkte til coilen rimelig hurtigt, netop fordi der ikke er så meget vat. Og det gør også, at den kan følge med i sådan noget som 90% VG uden problemer. Jeg ved ikke, om man lige kan ane det der, hvis den får fokuseret en gang. Det er en 0,25 ohms, så det er helt klart en sophomtank, så absolut. En ting, der også lige er værd at nævne, det er, at Proteusen her, den har 2 batterier. Den har det, der hedder et autosug. Man skal ikke sidde og trykke på en knap jo eller noget. Det vil, altså, så vil vandpipe-ideen ligesom være sådan helt frafaldet. Det er ikke skidesmart. Men der er sådan et autosug i. Og når den aktiveres, så starter den med at afgive et fuldt volt output, kan man sige. Det er ligesom mekaniske batterier i gamle dage, hvor den, når den er helt fuld, så giver den de her 2,4 volt, og så vil den drosle ned stille og roligt efterhånden, som det bliver brugt. Og altså med 2 batterier, så har man en rimelig heftig batterilevetid ved at våge at påstå. Når vi så skal lade den op, når den løber tør for strøm, så er det bare, at vi bruger vores USB-kabel, sætter ind i USB-indgangen lige der, og putter den her selvfølgelig i en væggeadapter eller computer eller noget lignende, der kan lade den her Proteus op. Lad os lige få snakket færdigt om tanken en gang. Når jeg skal skrue den her i, vi kan se, at nu er den bare vidt åben der. Der er et ordentligt plørehul hernede i bunden, og det er selvfølgelig det, som den her brænder, den skal dække. Den skruer man ned i sådan her. Bare indtil man ligesom møder modstand og finder ud af, okay, den skal ikke skrues mere ned i end det. Det er helt ærligt, det er ikke nogen videnskab overhovedet. Der er sådan en stor, ja, det kan man godt være bekendt at kalde for et låg, kan man ikke det? Så man ligesom skruer ovenpå, den får fat i køjlen, og så den der gummipakning, som er heroppe under på indersiden, er den, der går ned og tætner med toppen af tanken heroppe. Når vi så skal fylde den op, så er det bare at tage gummiproppen af, og så fylder vi den op ned igennem her, og der kan være 10 ml væske i, det er ret meget. Så man har i hvert fald stensikkert til et øjeblik. Den er også tørstig, vil jeg sige, men med 10 ml, så er det ikke noget, man som sådan opdager. Når vi så har fyldt den op, så putter vi bare proppen på igen, og så er det sådan set det. Når vi så har fyldt tanken, så er det, at man tager sin tank, som i øvrigt er tæt, den kan man vende på hovedet og alt muligt, hvad man nu ellers har lyst til, og skrue ned i Proteusen her, og det foregår bare simpelthen sådan ved at putte den ned i hullet og skrue. Indtil man kan mærke, der er den, og der kan den ikke skrues mere. Den har sådan en meget fin stop, men den er ikke sådan mushy, svampet, så den stopper, når man ikke kan skrue den mere, så man ikke kommer til at spænde hverken for lidt eller for meget. Nu vil jeg prøve at demonstrere en gang, hvordan det her autosug noget, det fungerer. Nu tager jeg tanken af igen, for det er en helt tør brænder, så hvis jeg suger i den nu, så vil jeg brænde køjlen af, og det vil være fuldstændig spild. Nu prøver jeg at få mit fede hoved
ind i kameraet, sådan så jeg kan prøve at vise, hvad der foregår. Der er en lille lampe lige her, som lyser, når jeg suger ind. Den lyser orange. Jeg prøver lige en gang. Kan man se det? Og vinkel i øvrigt, ikke? Jeg ved ikke, om man lige kunne se, at lige her var der en lille lampe, der lyste orange. Det er virkelig, virkelig svært at vise på kameraet. Men der er en lille orange, som sådan pulserer op, når man suger i den, og slukker igen stille og roligt, når man holder op med at suge i den. Og den er rimelig finfølende. Man skal ikke suge hårdt eller noget som helst, når den sidder på vandpipen. Den er sådan meget nem at aktivere. Man kan bare sidde sådan lidt, hvis man kender det, og så sådan bable lidt på den, og den vil stadig aktivere. Så hvad kan man sige, den er sådan rimelig fint justeret, den er sådan meget naturtro i forhold til et almindeligt sug i en vandpipe. Jeg har røget meget vandpipe før i tiden. Når man køber den her, og har tænkt sig at sætte den på måske en vandpipe, man har i forvejen, så skal man lige være opmærksom på, om den passer på. Nogle vandpiber er sådan helt støbte, og der har man ikke mulighed for at på samme måde tage den her øverste skål af. Nu har jeg tilfældigvis en lige her, jeg kan prøve at vise. Det er sådan typisk den øverste, hvad kan man sige, her hvor tobakken ligger i en vandpipe, og det er jo egentlig den her, som bliver erstattet af den her Proteus. Og så længe man har en vandpipe, eller man køber sig en vandpipe, som ser, hvor det øverste stykke ser sådan her ud, med samme stus hernede, hvor at man kan tage det her stykke af, og så plejer det at være en cirka standardstørrelse det her, og heldigvis er den jo konisk, så man skal nok kunne få den til at passe i de fleste tilfælde. Man skal bare være opmærksom på, at den skal have sådan et stykke med, den skal have sådan et stykke til en stus, kan man sige, for det er selvfølgelig det samme, præcis det samme, som man bruger nede i Proteusen her. Ikke, altså langt de fleste vandpiber ser sådan her ud, men der er nogle få vandpiber derude, hvor at det øverste stykke her er helt støbt, hvor de har deres eget lille skålsystem. Jeg ved ikke engang, hvad det hedder på en vandpipe, men lad os bare kalde det på en skål. Hvor det ligesom kører med deres eget system, og så vil man selvfølgelig ikke bare lige kunne bruge den her på, uden at skulle fifle lidt med noget først. Bare lige en ting at være opmærksom på. Ja, det var sådan set alt, hvad jeg havde at vise og fortælle hernede på bordet. Der er ikke så meget fik om dæk med den her. Den er utrolig nem at bruge og utrolig nem at sætte op og så videre. Lad os sige, det var det, og så vil jeg gerne have lov til at invitere jer op igen, så vi kan få vandpibet lidt derudad. Og velkommen op igen. Lad os snakke en lille smule mere om den her Proteus. Som sagt, det er ikke fordi, der er så meget egentlig. Som I lige så, sådan rimelig enkelt. Det er et autosug, et ret velfungerende autosug faktisk. Den fungerer på samme måde som et mekanisk batteri, sådan rent strømmæssigt. Den er ikke sat til at holde nogen specifik watt eller noget som helst. Den har et max output, når batterien er helt fuldt opladt, og så vil den selvfølgelig dale ned, sådan stille og roligt, sådan som batteriet det bliver brugt. Man kan så sætte den i oplader, og så have den siddende i et stik, når man bruger den, for at den ikke skal stå og tappe alt for meget, og man ikke skal tænke over, at man lige skal huske at lade den op. Men det er en smagsag, som sagt. Det er alt afhængigt af, hvad man har lyst til. Og det er ikke fordi, altså jeg har tømt batterierne flere gange, og det er ikke fordi, at man møder sådan en mega forskel i dampoplevelsen. Man oplever bare sådan en snert af en forskel. Jeg sidder virkelig og prøver på at tænke, hvad fanden er der egentlig at snakke om med hensyn til den her e-hooker der. Den er, som sagt, den er utrolig enkelt, nem at sætte på. Man skal bare sørge for, at vandpipen den har den her stus, som Proteusen den kan blive sat på, ellers så kan man godt få et problem. Så skal man sidde og rode med gaffetape og alt muligt andet. Altså, så er garanteret nogen af jer derude, det ved jeg, der kan få det til at lykkes alligevel med en af de her underlige vandpiber, I har i forvejen, eller et eller andet. Men som sagt, hvis den skal passe sådan direkte plug and play, så skal man have en vandpipe, hvor den har den her stus, som vi snakker om, da vi var nede helt tæt på. Jeg er så heldig, at jeg har en vandpipe, en skål, sådan en udvendig skål her. Det er ikke heldig, slutter. De fleste vandpiber har sådan en skål heroppe, og det er meget praktisk, at man lige kan tage sin væske, og så kan man lige dumpe den derop, og så ved man sådan nogenlunde, hvor man har det. Det er som regel en skål, der er lavet til, at man kan have afbrændt kul, og man kan have lidt tobak og nogle andre små ting nede i den her. Så den her typiske kultang, som man bruger til lige at vende kul med, og så noget oven på den originale tobaksskål, der sidder heroppe. Det er selvfølgelig alle sammen fuldstændig irrelevant. Har jeg lyst til at skifte smag, så tager jeg fat i min skål her, skruer den af, eller min skåltank. Den skruer jeg af, og så kan jeg ligesom bare tage, som vist lige før, tage proppen af, fylde den op med væske, og så sætte proppen på igen, og så er det bare at skrue den på igen. Og så kører jeg videre. Det er simpelthen ikke nemmere end det. Og det fede ved en vandpipe, må jeg hellere kalde det for. Der er selvfølgelig vand i. Og ved en almindelig traditionel vandpipe, hvis man ryger tobak, så bliver det her vand grumset og sådan lidt snasket med tiden og sådan noget. Det er fuldstændig umuligt at undgå. Men det bliver sådan lidt nusset og lidt og så videre. Men med en vandpipe, det er jo ikke en tobak, der foregår ikke nogen forbrænding, der er ikke tjære og på anden vis andre klamheder i, som kan gå i vandet og som bliver selvfølgelig vil jeg anbefale, at man skifter vandet i ny og næ, men det bliver ikke brunt og ulækkert og klammer at se på, og det får heller ikke nogen sådan smagseffekt ved, i den damp, du inhalerer eller noget som helst.
Nu snakker vi om vand, fordi som sagt det er en vandpipe. Jeg vil måske anbefale min egen personlige erfaring, at man ikke kører med alt for meget vand. Det er sådan, at ned igennem røret her stikker der sådan en lille metalrør, som er det, som ligesom har forbindelse til lufthullet heroppe. Det her vil suge luften igennem, hele vejen ned igennem, og så plopper det bare lige en centimeter ned i vandet her, sådan så når jeg suger igennem mit mundstykke her, må det jo være, så tvinger jeg luften ned igennem vandet, så det kommer ud i sådan nogle bobler, og det er egentlig de her bobler, vores damp den er. Og jo mere vand den skal igennem, jo mere ødelagt bliver den her damp egentlig, kan man sige. Så hvis, lad os sige, at jeg hælder vand i hertil, så ville boblerne skulle rigtig langt op, før de ville briste, og dampen ville slippe fri. Og på den tur hele vejen op, kan dampen godt blive en lille smule maltrakteret. Altså, jeg har prøvet at køre med max vand hele vejen herop til. For det første, så kan jeg godt risikere, at den blopper så højt, når jeg suger, at der får en lille smule vand faktisk ind i slangen her. Det er ikke sådan super behageligt. Men en anden ting er, at dampen også vil blive straffet lidt, som sagt. Men da jeg prøvede at køre med herop til af vand, cirka hertil af vand, hvor jeg havde det her stykke luft, der oplevede jeg alligevel, at jeg fik en fornuftig mængde damp. Den bliver bare lige den smule bedre, ved at man kun lige dækker den med, lad os bare sige, 1 centimeter vand, så man får den her blobbelyd, som ligesom kendetegner en vandpipe, som man selvfølgelig er nødt til at have, hvis man bruger sådan en, ellers så giver det ikke nogen mening. Det er i hvert fald, hvad jeg personligt har erfaret, har givet bedst resultat i hvert fald. Helt ærligt, jeg kunne sidde med den her i kæften hele dagen. Det skulle lige være sådan et gummimundstykke på den her, eller et eller andet, så kunne jeg sidde med den sådan her. Og bare suge hele tiden, det ville lige være mig. Det er sådan et rigtig godt stykke til et skrivebord, hvis man har en computer, man tit sidder ved eller noget, eller nede på hjørnebordet ved sofastykket eller et eller andet. Eller sofagruppen hedder det. Det er sådan, lige sådan på hjørnebordet, det er sådan en vandpipe, man bare lige kunne en gang imellem. Fordi som sagt, 10 ml i tanken, det er ikke noget, der løber tørt i forløbet. Den kræver ikke rigtig noget sådan vedligeholdelse, fordi at, som sagt, vandet bliver ikke grumset og så videre. Så den er jo utrolig nem at vedligeholde, og det er sådan et meget nemt stykke dampgrej egentlig at flytte rundt på og bare sætte der, hvor man har lyst til. Jeg vil ikke anbefale, at man går rundt med den i lommen ude i virkeligheden. Det vil være lidt upraktisk, også i form af størrelse. Så skal man virkelig have en lille vandpipe, i hvert fald. Men det var umiddelbart, hvad jeg havde, vil jeg sige. Proteus fra Aspire. Hvis man har lyst til at lave sin vandpipe om til en e-vandpipe, så er der ikke noget alternativ. Helt klart, Proteus fra Aspire vil jeg klart anbefale. Yes, det var som sagt alt, hvad jeg havde. Jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at kigge med. Hvis I har spørgsmål med hensyn til Aspire Proteus, så skriv en mail til kontakt@damphuen.dk, så vil vi meget, meget, meget gerne svare på alle jeres spørgsmål. Jeg vil sige tak igen, fordi I gad at kigge med. Vi ses ved en lejlighed, og op med dampen der. Jeg skulle lige have min fjernbetjening. Moin.